Tror vi håber på, at det også kan lade sig gøre. Så vil jeg gerne lige introducere et bestyrelsesmedlem, som har siddet bestyrelsen som næstformand for Folkeparti i de sidste halve år, og går rundt som stille på gangene. Men det får han ikke lov til længere. Dennis Korsen er ny næstformand i Folkeparti, og jeg tænker, at Dennis lige fortæller lidt om sig selv, og hvad for noget, nogle ting, der går overhovedet i klubben. Jamen, det vil jeg så prøve på. Jamen, god velkommen alle sammen, og jeg håber, vi får en super, super god gang. Og kigger jeg lige ind i bordet, så er jeg også velkommen til Martin. Håber naturligvis, der er andre, der smiler, når kampen den er overstået, så men lad os se, hvad der sker. Hvor Martin er, så har jeg selvfølgelig lovet at sætte lidt et par ord på i forhold til mig selv, for jeg er vel udover kun at være et halvt år gammel i klubben, så er jeg nok også det ansigt i bestyrelsen, som er mest kendt i klubben. Det betyder dog ikke, at jeg ikke har været her før. Jeg har bare ikke gjort mig lige så bemærket som det, vi skal se i dag. Men hvor med alting er, så mindes jeg i 90'erne, jeg har haft en super god opvækst i vores ungdom, og rent faktisk også blevet taget op på første hånd omkring John Tudeby på det tidspunkt, hvor jeg ved, alle er som en del af vores setup i dag, også er en del af, bare en del kroppen dengang. Men det kan jeg ikke bruge til så meget i dag, men det, som de jo mange gange giver, det er, at man får en følelse for den her klub. Og det er jo der, hvor far er unik. I min verden, det er, at det, som jeg mødte dengang, og det, som jeg er kommet tilbage til i dag, og sagt ja til at være en del af vores klub, og være med til at prøve på at skubbe på den udvikling, som jo har været gået enormt igennem mange, mange år, selvom at man har været nede og vende i KS, at man nu kommer op igen. Og det synes jeg på en eller anden måde kendetegner vores klub rigtig, rigtig godt, og det vil jeg rigtig gerne være med til at prøve at bidrage til så meget. Jeg ser det, hvad hedder det, udover min fodboldklub, det er nok ikke derfor, jeg står her. Det er, at til dagligt så driver jeg min egen virksomhed. Det er en konsulentvirksomhed, der også arbejder med udvikling af mennesker. Og så har jeg de sidste 3 år været direktør i 2 andre fodboldklubber. I Lyngby Boldklub og FC Roskilde. Og i Lyngby specielt var jeg med til at tage rejsen fra 1. division til Superliga. Og være med til at styrke det setup og den organisation, både sportligt og kommercielt derude i en periode. Super, super spændende og meget, meget lærerigt. Og det man jo oplever, når det er, man er i flere forskellige fodboldklubber nu i fremme, for jeg snart har været i alle personer, det er jo, at det er nogle af de samme ting, vi kæmper med. Det er bare på nogle andre niveauer. Få ressourcer, knappe ressourcer, man vil gerne have lidt flere penge, man vil mærke, gerne have. Derfor vil jeg mig selvfølgelig også ind, at når jeg går ind i vores klub og gerne vil bidrage, at der er nogle af de her ting, som vi også står og arbejder med i hverdagen med, at det er en klub, som primært er baseret på frivillige og ikke har en organisation bag os på samme måde, jamen så er vi jo nødt til at skrue sammen på en andre måde. Og derfor er noget af det arbejde, vi laver i bestyrelsen, og det er sådan også selv, at jeg er en af tårerne for i øjeblikket, det er, at vi lige får en status på, hvor klubben er nu. Hvad er det, der går godt? Hvad går mindre godt? Hvad er det, vi egentlig godt kunne tænke os? Og hvad er det, der gør, at den her klub så unik? Og det, der er super interessant i det, det er jo ikke, at der sidder 6 mennesker rundt om et bord og bliver enige om, hvad det er. Nej, det, der er interessant, det er at finde ud af, hvad er det, alle de mennesker, som også er jer, der sidder heroppe i dag. De mennesker, som er politikere, de er fodboldinteresserede, de er fans, de er medlemmer. Det er interessant at høre, hvad er det egentlig for en klub, de ser, og er det nogen af det samme, de i bestyrelsen ser. Og prøve lidt at tage, hvad kan man sige, service-check på bil, i det her tilfælde på vores klub. Og det har vi gjort i bestyrelsen og er i gang med i øjeblikket, og derfor har vi også fået rigtig mange gode mennesker i omkring klubben, og også uden for klubben, men som stadig har kendskab til os, til at være med til at byde ind i den her proces. Og det vi gerne vil med det, det er jo grundlæggende lige at se, om man kan skabe en indtaget retning, som kan gøre, at man kan tage det næste skridt. Og sige, hvor er det, at vi kan bruge vores penge for eksempel, på lige at tage et skridt mere for mindst mulige penge. For sådan er det jo nogle gange, når man er en fodboldklub som vores. Og det tror vi på, at vi kan, både på og uden for banen. Men det er jo ikke noget, der kommer af sig selv. Så derfor er det også noget, der tager noget tid nogle gange, og det er ikke noget, man nødvendigvis kan se synligt. Men nogle af de få ting, der er ved at ske herinde for de næste par måneder i hvert fald, det er, at man specielt på sponsorsiden forhåbentlig vil opleve, at vi bliver flere mennesker, som kommer til at arbejde med det kommercielle arbejde, således at vi måske kan tiltrække endnu flere sponsorer og dermed få lidt flere penge altså, til nogle af de ting, vi gerne vil. Og det er noget af det arbejde, som jeg så heldig at være en del af. Men heldigvis er der mange gode mennesker i den her klub, og vi er langt fra alene. Men det ser man jo ikke altid, når man sidder her i dag. Men det håber jeg jo i hvert fald primært i løbet af efteråret, at man må se forskel for nogle af de skridt, hvor vi har taget fra nu op til den tid. Men i mellemtiden er der en masse fodbold, der skal spilles. Og heldigvis er det oprykkerspillerne, det gælder i dag, og det er derfor, vi alle sammen er.
Så på min egen vegne, så håber jeg at sige meget mere til at lære med. Men ikke desto mindre, så glæder jeg mig til en super eftermiddag, hvor vi 3 point til Bologna fra. God kamp derude. Thank you.